flyvning målet fik, ikke? Var her? Ja. For eksempel på tirsdag, når vi i sad på krak og se. Og den næste tirsdag, det er den 21. Det er der, hvor vi skal have den her middag om aftenen, ikke? Ja. Vi tænker på det. Yes. Jeg kommer tilbage. Ja. Nej. Det var en besked fra Bente Christine. Nå, okay. Det var batteriet, der var lavet. Det kan jeg ikke gøre mere. Men vi har både de skødene. Okay. Det kan jeg godt forstå. Det er så dejligt at komme til et veldækket bord, ikke? Jo, jo. Ja, altså.
var faktisk med, der skulle stå på kaffekuben. Ja. Men det blev næsten lige så meget mig, ikke? Jo, det er det, der er blevet sig. Ja, det er alligevel. Det var også bare ironisk ment, ikke? Ja. Det var ikke alvorligt ment, for det kommer aldrig til at ske. Det var bolig, og det var dem, der havde sat det der, som det var meningen, der kom ad på stress, og så kom hun til så må de komme til med til det. Der kom de ikke med, så sagde Tommy og Tommy sagde, så må de komme med til det næste møde. Det er helt indsat for det, så må de komme med. Ja, det er lige at se, at de overhovedet kommer. Det er nemmere at kæfte op, end at gøre noget. Det er bare at sige. Ja. Men det er super godt, at du køber de oste, så skal jeg ikke tænke på det. Nej, okay. Det er det. Det kan du lige, hvor længe mangler. Ja, vi gør, Serine.